Velkommen til del 1 af alle børnene. Jus. Hvad er sjovere end en tur i skoven? En tur i skoven med vitser? Ja. Alle børnene hyggede sig på bondegården. Undtagen Simon Gæst. Han blev farlig over en æble. Alle børnene kom ud, efter de havde været på WC. Undtagen Nynne. Hun sad fast på sin tønde. Alle kusinerne havde tørre bukser. Men så begyndte Simon at kilde. Det gik ikke så godt for Mille. Alle børnene kravlede pænt ned på taget. Undtagen Lisa Pien. Hun fik ikke fat i stigen. Alle børnene synes, Filmvæst var sjov. I ser filmen, når han skød. De havde rullet vinduet ned. Alle børnene sad pænt ved bordet, undtagen Rosa Louise. Hun begyndte at fise. Yeah! Alle børnene grinte bare af far, undtagen Simon. Han blev bange, da far råbte.